Hej, og velkommen til denne dokumentar om Elias Kongstrup Bach. I denne uge skal vi se, hvordan han er som menneske. Velkommen til. Her har vi vilddyret. What the fuck? Elias ligger. Jeg tror, han sover. Hej. Hvad hedder du? Hej, Mega. Godmorgen. Hvordan har vi det i dag, Elias? Er du klar til en skinnende dag, hvor der er sne ude på markerne, du skal fortælle i livsværdier? Godmorgen. Vi skal nu ind og væk Elias Bach Kongstrup og Mikkel Rev, fordi de skal nyde af vinterbrød. Kom med. Godmorgen. Godmorgen, dreng. Godmorgen. Så skal vi vinterbade. Yes! Yes! Er klar? Det er ikke så koldt udenfor i dag. Det er sådan noget 5 grader og sådan noget. Ja. Okay. Men det blæser ikke så meget. Kun sådan et par sådan 6 meter i sekundet eller sådan noget. Kan du, Mikkel? Hey, vi kan godt. Jeg har meget om det her. Særligt havde den, jeg har. Bare roligt, det er ikke meget, du er vågen. Er du god til det? Ja. Til at bade om vinteren? Ja. Ja. Vi skal nu have vinter på. Nej, jeg har været det. Det er sådan 1000 knive, jeg føler, jeg kan bare gå ind i kroppen og taber en. Fuck, det er koldt. Så er det nu. Så er det fandme nu. Kom så, kom nu. Kom nu. Ha ha ha.
Elias! I'm Batman. Hvad er din rolle i aften? Elias, hvorfor er du så tryg i, at vi kommer og vækker dig? Trygge? Kan du sådan slå eller sådan noget? Det er synd for Mikkel, det her. Det er synd for Mikkel. Det er en god roomie alle sammen. Så det, der skal ske nu, det er, at vi henter Elias. Og så kunne vi godt tænke os at vide lidt mere om, hvem det er, vi går og filmer. Yes. Hvilket dyr er dit spirit, hvis du skulle være et dyr? Hvis jeg skulle være et dyr? Ja. Sådan en delfin, tror jeg. Er det fordi, at det er det eneste dyr i hele verden, udover mennesker, som også lyder sex? Hans? Hvad tror du andre vil sige om dig? Hvilket dyr er du? Hvis nu din roomie for eksempel skulle, han vil sige, hvilket dyr er Elias? Jeg vil helt klart sige, at jeg var en løve. Ej, jeg tror, jeg ville sige, at jeg var nok sådan, det ved jeg ikke, en abe. Abe? Ja, der roder lidt. Ja. Hvis du skulle beskrive dig selv i 3 år, hvilke år skulle du så være? Du? Glad. Jeg er også meget ligeglad. Træt er jeg også tit. Hvis du skulle beskrive Elias med 3 ord, hvilke 3 ord skulle så være? Beskrive hvad? En fugl fisk? Elias med 3 ord, hvilke 3 ord skulle så være? Hej! Nordsjælland! Flink fyr! Sød! Højorienteret! Lyshåret! Høj! Forvirret! Københavner! Og sød også, vil jeg godt lige sige. Meget empatisk. Ja. Jeg vil sige, han er også umiddelbar i sin hvad han tænker. Så siger han bare ting, hvad han tænker. Og så vil jeg også sige, at han var sjov. Men jeg har allerede sagt det. Han er en pretty boy. Han er sweet. Og han er floorman. Hvad? Gulas, Fokrar og Billy Bayer. Fantastisk. Elias med 3 ord. Fugle. Lugterne. Johnny. Og pig. Player. Ja. Flot. Ja. Tøffel. Tøffel. Hvis du skulle beskrive Elias med 3 ord, hvilket ord skulle du så være? Flasko. Ja. Grineren. Pæn. Det er dejligt. Beskriv Elias med 3 ord. Slasket. Fis. Og dårlig. Og dum. Hvilket sag? Så. Empatisk. Fuld. En fucking god gut. Og hvad så? Jeg ved det ikke. Kom til Aarhus. Vil du helst knæppe en ged, hvor ingen ved det? Eller at alle tror, du har knæppet med en ged, men i virkeligheden så har du faktisk ikke knæppet med? Så alle er bare sådan, du har knæppet en ged? Ja, men du har i princippet ikke knæppet en ged. Hvor det andet, det var, at du har knæppet en ged. Men er det alle i verden, der ved det? Alle i hele verden. Så jeg er bare world famous. Føler man næsten er nødt til at knæppe en ged, og så ingen ved det. Så Elias, kom så bak. Jeg kan ikke få et job. Du vil kæmpe ikke. Det er også der. Okay, det er ude af kontekst. Jeg vil jo ikke. Ja, det er helt okay, at du har lyst til det. Spice. Impulsiv. Og lækker. Skøn. Sjov. Og impulsivt og ret god. Jeg var bestået med flot hår, fint tøj og flot pik. God til volley. God personlighed. Lækker. Teamplayer. Lille pik.
Jeg skal tre ord. Hvilke tre ord skulle så være? Bum! Spøl! Flotte øjne. Fisfyr. Han går ikke op i menneskerettigheder, eftersom han bor i Katar. Ekstremt vildt med ønske sange. Ja. Så. Høj. Høj. Og lækker hår. Hårslående. Bum. Han smækker dem lige røven. Yes. Åh, oh, han er en guttermand. Han er en guttermand. Han ved, hvordan det skal rammes. Nå, tak. Til et mere seriøst spørgsmål, måske. Ja. Hvis du skulle vælge imellem at knippe mig eller knippe Carl, hvem vil du så knippe? Er det, knipper jeg jer, eller knipper I mig? Du giver. Ja. Jeg giver. Ja. Prøv lige at rejse jer op hurtigt. Interessant. Jeg føler, at din, den er sådan, den er lidt mindre, men den er god fast-aktig. Din er større, lidt mere jiggle. Ja. Kan jeg vælge at begge? Trekant, muligvis. Det er et godt svar, vil jeg sige. Det er et meget godt svar. Det vil jeg ikke selv tænke om. Det kunne du godt finde ud af. Elias? Ja? Prøv lige at kigge op. Ved du hvad? Altså? Jeg tænker på et dyr. Og skal jeg gætte det? Ja. Okay. Er det en tukan? Nej. Lever det i Danmark? Ja. Ja, er det en løve? Ja. Ja. Er det dig? Ja. Elias, hvad har du? Løver. Ved du, hvad mit yndlingsdyr er i verden? Hvad er det yndlingsdyr i verden? En blåhval, tror jeg. En blåhval? Må jeg godt sige noget kontroversielt? Ja. Hvis jeg synes, du skulle ligne et dyr, så ligner du lidt en ørn. Det synes jeg. Det kan du. Hvad har været det sværeste at dele med i dit liv? Det sværeste i mit liv? Mm. Og sådan, hvor du virkelig har tænkt, what the fuck er det her? Det her er det hårde. Det var nok den gang, jeg fandt ud af, at jeg ikke havde en stor penis. Hvad fuck du af, ja? Det ved jeg ikke. Hvad skal jeg sige? Den gang, jeg fandt ud af... Hvad med det knæskade, for eksempel? Det har vi slet ikke snakket om. Jo, det var lidt noget. Mm. Men så fandt jeg også ud af, at jeg var... God til alt muligt andet. Elskede penis, og så var det fint nok. Det er for real. Elias, du skal lige huske den der dokumentar, den bliver vi betalt for at lave. Ikke også? Ja, hvem? Så vi gider ikke det her pjat. Vi får ikke nogen penge. Okay, det var dengang. Ej, det var dengang. Det var dengang, mit knæ, det gik i stykker, og jeg blev så ked af det. Ja. Nej, jeg blev ikke ked af det. Ja. Ej, jeg blev faktisk ked af det. Jeg skal opstå. Ej, ej, mit knæ! Hey, ej, ambulance! Ej, ej, interview Rikke, der Rikke. Hvis du skulle beskrive Elias med tre ord, hvilke ord skulle det så være? Snak højt. Dårlig til beerpong. En taber. Ja, jeg har ikke flere ord. Der er ikke så meget. Den bedste til beerpong. Den bedste til beerpong. Sød, charmerende og høj. Han er god til politik. Og han er sød. Og han har noget lækkert hår. Vi skal interview Carl Tauer. Carl Tauer. I min gang. Flot, Karoline og hyggelig. Charmerende. Smuk. Okay. København. Energisk. Oh ja. Når manden er vågen, det kan godt være, at han sover meget, men når vandet er vågen, så er han energisk. Engagement. Jeg har overhovedet ikke forventet, at han vil vise så meget engagement på den dokumentar, som han gjort. Men det er han fandme gjort. Nummer 3. Manden giver en fuck for sin venner. Ærlig. Nummer 1. Kærlig. Omsorgsfuld.
fucking sjov. Du er et ord. Vil du helst spise en varm eller en kold lort? Tjen. En kold. En kold. Jeg tænker, at det må smage mindre, altså. At har den været i køleskabet? Det er jo en forskel. Det tænker jeg, så smager den måske mindre. Elias er pissestiv, og det var det, vi ud af så. Elias, ja. Du skal have en god aften, og det sørger vi for. Skal vi ikke finde Elias? Jo. Hvis du var 1 centimeter af din mor. Hvis du var 1 centimeter oppe i din mor, og din far var 1 centimeter oppe i dig, hvilken vej vil du så gå for at komme ud? Jeg kunne aldrig se min mor i øjnene, hvis jeg var helt oppe i hende. Jeg har været inde i min... Jeg har været inde i begge mine forældre. Jeg har været inde i min mors mave og inde i fars boller. Jeg tænker, at det er min fars tur til at være inde i mig, så... Så... Nok min far. Jeg føler, at jeg kunne... Det kunne nogenlunde fungere med mig og min far. Så... Du vil gerne have, at din far han er 2 centimeter op i dig. Ja, tak, Jes. Jeg tror, at vi går videre. Ja. Elias, han er fucking nederen, seriøst! Vi har aftalt, at vi skal lukke floor. Jeg er klar på at være en tornado, hvis det er. Tornado. Nado, Nado, Jeg har fire ting. Hvis I to kunne beskrive Elias i 3 ord, hvilke ord skulle det så være? Dog. Den kan jeg godt gå med til. Impulsiv er han også. Sådan lige pludselig så slår det ham, at han skal ned og have chips. Ja. Naturligt eller andet, og så skal han bare ned og have chips. Et sidste ord er rod. Ja. Der er ikke lige rodet altid på vores. Det har der aldrig været. Nej, præcis. Jeg synes, at hans bedste feature det er, at han er mega god til at crack en joke. Ja. Han kan altid finde på noget sjovt at sige, uanset hvilken situation det er.
også nogle gange, så bliver det måske lidt upassende. Det kan også være for meget, men det kan også være sådan ekstra sjovt så, ja, fordi det er upassende. Ja, jeg skal også lige til at sige hans humor. Ja. Ja. Hvad er så det værste ved Elias? Ja, det er nok hans røde hoved. Han, ja, han lever måske lidt for godt i det. Det er som om, han trives i det. Ja, jeg tror, det er, han kan ikke finde ud af noget. Nej. Men ja. Ja, nok hans, hans sans for rode. Du nævnte også tidligere, at han var slasket. Det var et spørgsmål. Hvad er der med ham? Elias er bare slasket. Altså, jeg synes, det kommer mest af sådan, efter en fest, for eksempel, at altså, han sover virkelig for det. Ja, jeg tror, to. Det er helt vildt jo. Altså, ja, det er lidt, ja, efter fest. Det er lidt slasket jo. Og så er det bare... Han har meget det samme tøj på, sådan noget, tror jeg. Ja, han elsker hætte, tror jeg. Ja, det er helt vildt. Ja. Komisk. Han er vel også andet end slasket. Ja, for sammen. Jo. Han er grineren. Og sød. Ja, virkelig sød. Ja, han er rigtig sød. Han kan sådan... Meget empati. Han er sygt god til at, sådan, at snakke med folk. Ja, helt vildt. Især når han skal. Ja. Han er god til at skelne mellem, når det er sjovt, og også når det bliver seriøst. Mm. Så er han fucking god til at se, at okay, nu er det seriøst, så kan han lige hjælpe med at bakke op om, ja, ting og sager. Skål, dig. Skål. Klokken nu, den er halv to. Nej. Halv fem. Halv et. Nej. Klokken er nok halv et. Det sidste er en genstand. Tjek. Hvor mange har vi brugt genstande? Elias? Fire. Fire, Karsten. Du har ikke drukket fire. Altså, jeg har drukket otte, så du har ikke drukket fire. Elias, han har drukket 11. Nej, jeg drukker ikke alkohol. Det er rigtigt, men jeg har hørt, at den der, du har, det er vegetar. Er det ikke rigtigt, den der shaker? Jo, den er uden kalorier, ja, uden kød. Og uden... Ja. Det er en shaker uden shake. Det er rigtigt, præcis. Det er en og. Det er en uden shake, så det er en og. Jeg forstod, det var en og. Det var en og. Smerten er... Det smager lidt af... Ja. Dreng. Men min livret er også en milkshake uden mælk og uden shake. Og uden shake. Ja. Og shake. Bare en ingen. Okay. Og uden shake. Ja, og en cheeseburger uden cheese og uden burger. Yes. Jeg elsker dokumentar. Nej, fuck, jeg elsker det. Hvorfor siger du det der? Lad os lige prøve at tage alle snakket her. Fordi mig og Carsten, altså når vi har lavet den dokumentar, det fedeste ved det, det er, at vi kan mærke, at Elias gerne vil det her. Hele skolen ved godt, at okay, Elias han kommer aldrig til vinterbåd. Nej. Men Elias han sagde, da jeg foreslog vinterbåden til Elias, der var manden sådan, okay, nej, men så var jeg sådan, ved du hvad, det er faktisk fedt. For det bliver fedt at filme, og det bliver en fed oplevelse. Jeg følte, at jeg var Martin Luther King der, jeg proved all wrong. Bare vist, der var en forskel. Altså, jeg kunne noget andet. Der var en forskel. Ej, fuck, det var aldrig kommet ud af. Yes. Martin Luther King, what the fuck, sidder i en elevator? Vi har brugt den her uge, og vi sidder, det er lørdag, snart søndag nu. Og vi har brugt den uge på at prove til jer derude, at Elias, han er mere end Elias, som jeg tror, ikke? Skuff dokumentaren. Jeg elsker bare. Men det er rent nok, hvad Carsten siger, at vi har... Elias, han har... Kan jeg lige sige noget helt ærligt, ikke? Ja. Jeg er fuldstændig ædru lige nu. Ja, men... Ja. Nej, jeg har pranket jer. Jeg har pranket jer fucking meget. Okay. Jeg er... Sorry to break it to you guys, men jeg er fucking ædru. Og det er fucking min lige for jer. Elias, hvad var det gennemsnit, da du slog 3.G? 12,34. Ja, det passer så ikke. Kom, du kan godt huske det. Yeah, boy! Vi prøver at bevise, at Elias han er andet end meme og dorm. Du gør det meget svært lige nu. Der er no way, jeg siger mit snit nu. Mit snit var 5,8. Carlsen, hvad var det snit? 13,2. Carlsen, hvad var det snit? 7,20? Nej, hvad er det? 10,2. Okay. Så 7,20. Hvorfor griner du? Det er ikke sjovt. Elias, hvad var det snit? 7,20. Vi var 7,6. Aaaaaah! 7,20. Fuck, jeg skal lige... Vi var 7,26.
Så prøv lige at se. Undskyld. Fuck, det lugter. Fuck, det lugter. Det sidder i en sauna. Der er no way, der blev slået en prut. Undskyld. Skål. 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 Jeg har herpes. Herpes, det er jo ikke farligt. Man kan lige... Carsten får din bad. Til jeg siger ja, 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 ja. Hey. Ej, jeg er over det hele. Men jamen, vi skal lige hænder natten med inden andre. Nej. Mette, opdatering. Hvad sker der lige nu? Vi vil bare gerne have noget nat med. Har du venner? Nej. Det er stafettid. Stafettid. Kom med det. Prøv at se, vi kommer lige lidt og får nogle nat med. Altså, har I, har I aldrig givet jeres pik i mig? Jo. Min pik, den hedder ikke Felix. Den hedder ikke... Min hedder Carsten. Carsten. Og det... Han lugter Johnny han lige nu. Hvad skal han hedde? Nej, der lugter dårligt han lige nu. Ej, der lugter virkelig dårligt her. Hvad skal Sofus? Ej, det kan vi ikke. Nej, det skal vi ikke. Den kan gøre det med... Samuel. Vi er bare spændt. Vi er bare spændt. Cut. Ja. Cut. Okay. Tre. Take one. Hey. Take one. Vi sidder søndag aften. Klokken er... Hvad er klokken? Den er... 10 minutter 10. Vi har fået Elias på besøg. Sidste gang. Ja. Sidste gang. Ja. Og jeg fandme for filmet meget. Ja. Så hvad er planen nu? Men det var, jeg tror, vi ville filme det her bare for sådan der... få en ordentlig slutning, så ikke bare slutte under sådan der... stik. Ja. Så tog jeg bare at høre, hvad synes du om det? Det er da en oplevelse. Ja. God oplevelse. Mm. Var til fest. Det var fucking griner. Det var også fucking griner. Det var nok, der er sådan kulmineret lidt. Ja. Fuck, det er sjovt. Der kommer til at være rigtig meget content for den fest, som I lige har set. Ja. Var du? Sådan lige når den blev købt, eller hvad tænkte du så? Jeg tænkte fuck. Jeg tænkte også bare sådan, det bliver lidt random. Faktisk troede jeg også kun, det var én dag, jeg ville filme os, og sådan, det blev fucking slasket. Det blev meget bedre, end hvad jeg forventede, hvad det ville blive. Og sådan, også hvor meget jeg har filmet, jeg troede næsten ikke, vi ville filme noget. Nej. Men jeg tror sådan, at altså, når først vi kom i gang med at filme, så var det fucking sjovt. Og på sjov første dag var, det var ude i vinterbadet. Og så gik det op for os, okay, der sker fucking meget den her uge. Det var en perfekt uge til at lave dokumentar i. Det er også godt, nu har jeg lært jer to bedre at kende endnu mere. Ja, det har faktisk været fucking fedt. Det var fucking nice. Jeg troede også, at jeg ville have det mere, at I kom ind og vækkede mig. Det var faktisk fint nok. Så jeg havde også noget af at blive vækket. Så står vi op. Ej, jeg må lige gøre det. Aha. Det er dokumentar til højskole. Ej, jeg mister den fuldstændig, jeg var faktisk ikke god. Det er så meget spæk for, hvor meget ikke har hadet det. Det der med at finde kameraet og sådan der. Ja. Mikkel har nok stået mere ned. Jeg tror, Mikkel har været lidt presset over os. Ja. Fordi når vi vækker dig, så finder du ud af, at Mikkel ikke har skudt os. Det gør du, at de oversparker ham i hovedet. Tak fordi du så med. Det var nice. Cut. Cut. Cut, det var fucking fedt. Det er cut. Så skal du...